Se lige hvad vi har fundet, YouTube. Hej YouTube. Se hvad vi har fundet. Se hvad vi lige har sat os fundet på. Big Zombie. Tænk om mod os sammen. Okay. Oj. Sæk den. Okay. Nej, Amme, lad den være. Wow. Jeg tror, Amme, den følger os løb. Ja, YouTube, så kan I se, hvordan det går, når man går i junglen. Oh my god. Amme, jeg skal dø. Big Zombie, hvad fanden sker der lige for den? Oh my god, Big Zombie. Bare smadret. Det er hvad man kan finde. Det er alt, hvad vi kan finde for jer. Ja. Og det her er jo bare lige fordi, det var ikke rigtig meningen, vi skulle have fundet. Det var ikke. Men det var bare fordi, vi fandt den her, så synes vi lige, I skulle se det. Ja. Vi ser bare lige stræben. Ja. Jeg tror, at den kan dø. Det ved jeg ikke. Godt, hold den i skak, mens jeg laver et okay. Dø! Jeg prøver at bare skynde dig lidt. Den er ude efter mig. Okay, kom så. Kom så. Så er du tosset, hva'? Lille mand. Nu kom nu. Okay, så hurtigt kan det heller ikke gå. Duk. Fuck, den er stor ben. Okay. Big Zombie! Shit, den er stor. Okay. Skynd dig at lave 2. Der er en masse små zombier. Shit. Weeper! Men skynd dig lige lidt. Jeg er Big Zombie og Weeper er lige efter mig. Okay, 4 svær. Hvad? 4 svær. Hvor er Big Zombie henne? Herovre. Hvor er du henne? Der. Jeg kan lige prøve at jæne herovre, hvis den er blevet lidt væk. Hvor er du henne? Og du også. Hvordan er du henne? Amme, kom derover. Amme, nej. Kan du finde det her sted? Det er sgu da ikke, mor. Hey, Amme, kom over på den anden side. Derovre. Okay. Der, Amme, jeg er lige bag dig. Kan du se mig? Kom. Zombien er herovre. Her er smid lidt træsværk til mig. Ja, vent. Nej, smid den nu bare. Bare smid det. Jeg skal lige have din lorte. Så tager jeg den. Nå. Bare lige mig med zombie. Så er den også der. Du kan høre den. Godt. Kom. Hvor går du hen? Hold on, den er her. Det var det i hvert fald sidst. Wow. Hvor før må jeg lige minde om, det er morgen. Og så vil jeg dø om morgen. Hvor er den henne? Det kan ikke passe, den er død. Kom nu, Buff. Bare find den. Jeg skal nok tage Weeperne. Ja, nu dør den. Hvor er den? Du må finde den. Buff. Dyk. Buff, hjælp mig. Amme, fri dig. Godt, så skal jeg nok fri. Vi klarede den godt, Amme. Fuck, jeg er stolt. Jeg fandt en Big Zombie. Og jeg tænker, at det ikke var os, der klarede den. Fuck. Du fik mad. Jeg har stadig flere, som vi finder til. Nå, men YouTube, det var det. Ja, så ses vi. Det var bare lige det eneste, vi gjorde. Vi havde lige 15 minutter, så vi skal se. Så vi ses, YouTube. En kat til. Jeg ved ikke, om jeg har lagt mærke til det, men der er også 10 rundt. Hvis vi kan spille lagen igen, så kan vi optage. Så optager vi igen. Og det er ikke bare én serie, det er mange videoer. Nå, men du ses, YouTube. Ja. Hej. Håber vi ses igen.